David, vi kan ikke komme for sent til show i år. Det er sket alle andre år. Det kan ikke ske for os. Det er simpelthen for en. Det kan vi ikke mere. Vi bliver nødt til at lave om på det her. Ja, hvad gør vi? Ved jeg, flytter ind på skolen. Jamen. Now if you drink, yo, put your glass up. If you single, put your hands up. This the intro, already damn hot. You can feel that this a hit, and the beat ain't even dropping. If I want to, I can take you. Can you fly me? Now you can't deny it, baby. I want to, I can take you. Niklas! Jeg vil hjem! Arh, hold ud, mate. Arh, mate! Hold ud for helvede, bror! Arh! Hold ud, bror! Vil du så gøre det? Det ved du også godt. Ja. Hvad fanden? Hvad fuck? Dreng, hvad fuck laver I? Mate, hvad fanden laver I? Hvorfor ligger du nøgen, Dave? Mate, show, mate. I, der er fucking show om 10 minutter. Der er show om 10 minutter, I fucking showværter. Fuck, du har en fed røv, Dave, mand. Den er kæmpestor. Kom nu. Ej, fjern din fucking pik og kom op, mand. Der er fucking show om 10 minutter, alle venter. Nu. Kom nu i gang, Jesper Weibel. Hvad skal der, mand? Ej, mand. Altid bære en fucking hest. Det er jo ikke.